Mit navn er Rosa Pedersen, og jeg har om kosinusrelationerne. Men hvad er kosinusrelationerne, og hvorfor skal vi overhovedet bruge dem? Jo, man kan ikke altid klare sig med den klassiske sinusrelation. Hvis man for eksempel kender alle siderne i en trekant, men ingen vinkler, har vi to ubekendte i sinusrelationen, og derfor så bruger vi kosinusrelationen. Hvis man ligeledes kun kender én vinkel og dens to hosliggende kateter, har vi igen to ubekendte i sinusrelationen. Og derfor så bruger vi også her kosinusrelationen. Derfor er det vigtigt, at vi har kosinusrelationen i disse situationer, hvor sinusrelationen altså ikke slår til. Og så skal vi bevise kosinusrelationen og hvorfor den er sand. Jeg starter med at vise, hvad kosinusrelationen er. Det er de her tre sætninger, der er beviset for henholdsvis beregning af sider og vinkler i trekanter. Og her ser vi en klassisk trekant, som jeg har delt op i to retvinklede trekanter. Og det har jeg gjort, så vi kan bruge Pythagoras sætning på dem. Og Pythagoras sætning lyder a2 plus bn er lige med c2. Her isolerer vi så a2, og det gør vi således, så den hedder a2 er lige med c2 minus b2. Og hvis vi vil have brugt den på vores trekant, så gør vi således. Hvis vi kalder den første trekant for 1 og den anden trekant for 2, så ved trekant 1, så vil den lyde, at h2 er lige med c2 minus b minus x2. Og ligeledes på trekant 2 vil den lyde, at h2 er lige med a2 minus x2. Og fordi begge sætninger er lige med h2, kan vi sætte dem lige med hinanden. De giver til sammen. Så c2 minus b minus x2 er lige med a2 minus x2. Ja, og så vil vi gerne have isoleret c, og det gør vi sådan her. Ved for det første bare at sætte b minus x2 over på den anden side, så den lyder, at c2 er lige med a2 minus x2 plus b minus x2. Og så prøver vi kvadratsætningen med b minus x2, så det ser sådan her ud. Så vi siger c2 er lige med a2 minus x2 plus b2 plus x2 minus 2bx. Og fordi vi har et minus x2 og et plus x2, så udligner de hinanden, så sætningen lyder c2 er lige med a2 plus bn minus 2bx. Og så har vi som så bevist ligningen. Men fordi vi gerne vil have ligning uden x, så bruger vi først lige de reglerne for de retvinklede trekant. Her bruger vi reglerne for kosinus, fordi vi er ved kosinusrelationen. Det kan bevises, fordi at vi er ved vinkel C, og vi vil gerne have x og a i brug, hvilket er den hosliggende katete og hypotenusen. Så derfor så bruger vi kosinus. Og derfor lyder den altså, at kosinus til c er lige med x divideret med a. Og for at isolere x, så lyder den, at x er lige med a gange kosinus til c. Så har vi så de to sætninger, og så gør vi bare det, at vi sætter a gange kosinus til c ind på x's plads i den anden ligning. Og vi har derfor den her ligning. Og den her ligning er jo den, vi startede med, som lyder, at c2 er lige med a2 plus bn minus 2 gange b gange a gange kosinus til c. Og vi har således bevist sætningen. Og hvis man laver nogle omformninger, så kan man også få kosinus til c til at stå alene, som vi også angav i sætningerne før. Og de to øvrige former, de kan bevises på tilsvarende måde, i det man i stedet for højden fra b, kan benytte en af de to andre højder. Og dermed så har vi nu bevist sætningen, og derfor bevist, at kosinusrelationen er sand.